Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og det her, det er en udvidet videoblog på en videoblog, jeg lavede for snart nogle år siden, der handler om den gode måde at hilse på. Og det var sådan 7 trin til, hvordan hilser vi på den gode måde. Samtidig så lavede jeg faktisk også en anden blog, der hedder, hvordan du får dem til at kunne lide dig. Og den her blog, det er så et samsurium, der er lidt bedre kvalitet, også både med lyd og billede, end det gamle er. Så det er altså en sammenlægning af, hvordan du både virker mere sympatisk, og hvordan du hilser på den gode måde. Og lad os starte med, hvordan vi rent faktisk præsenterer os selv. Det menneske, der viser mest sympati, det er faktisk et menneske, der går stille og roligt. Så du skal have et stille og roligt kropssprog. Og det vil simpelthen sige, at du går med hænderne ned langs med siden. Du går stille og roligt. Du skal ikke gå langsomt. Det er ikke sådan en moonwalk. Du skal bare gå stille og roligt. Og så med ret ryg. Jo mere du retter ryggen, jo mere du retter dig op, jo mere du blotter din front her, jamen jo mere tillid har folk til dig, fordi jo stærkere virker du. Du virker altså ikke mere stærk, at du gør sådan her. Det virker du på lukket eller måske lidt aggressiv af. Nej, hvis du gerne vil virke sympatisk, så gå med ret ryg og fuldstændig ret ryg og armene lidt langs med siden. Gå stille og roligt. Du skal smile. Du skal ikke sådan gå rundt med et fjollet smil på og sige, hej, Tony. Nej, du skal gå stille og roligt rundt og så have et smil på. Fordi mennesker, der smiler, dem smiler man til. Det er i hvert fald bedre end mennesker, der ser sure ud. Så det er vigtigt, at du smiler. Det er vigtigt, at du har hænderne langs siden. Det er vigtigt, at du har en ret ryg. Det er vigtigt, at du går rank. Så vil du altså vise, at du har tillid. Det er også godt at smile, fordi man møder jo andre mennesker, der smiler med et smil. Det er i hvert fald bedre end alternativ, som vil være at se sur eller kold ud. Der er ikke nogen, der gider at snakke med kolde mennesker. Og jeg antager, at du godt kan lide mennesker. Det er derfor, du ser den her video. Du vil også gerne have, at mennesker kan lide dig. Når du så endelig møder nogen, så er det første, du gør, det er, at du rækker hånden lige frem. Altså lige frem. Ikke sådan her, ikke sådan her, men lige frem. Fordi når vi rækker hånden lige frem, så virker vi langt mere ligeværdige. Og det er det, vi skal i god kommunikation. Der skal vi være ligeværdige. Så du rækker hånden lige frem. Du er også påpasselig med ikke at stå for tæt på eller for langt fra. Så det bedste råd, jeg kan give dig, det er, at når du lægger hånden frem, jamen så afpasser du den afstand, du har til den anden. Du siger, du bestemmer dig for, jeg vil stå her, og hvis den anden så flytter sig væk fra dig, så lader du vedkommende flytte sig. Du bliver altså stående, hvor du står. Så hånden lige frem, afpasser den. Når du nu tager hånden lige frem, og den anden griber din hånd, så får du øjenkontakt med vedkommende. Der er ikke noget, der er værre end at sige goddag til nogen, der kigger ved jer lov. Der er ikke noget, der er værre. Få øjenkontakt med vedkommende. Og som det kun er et sekund, sig goddag, øjenkontakt og smil. Og så sig, hvad du hedder. Goddag, jeg hedder Tony. Goddag, Henrik. Det er godt at møde dig, Henrik. Der sker 2 ting. Jeg viser ham min fulde, udelte opmærksomhed. Det kan mennesker godt lide, fordi vi gerne ses. Det andet, jeg gør, det er, jeg siger hans navn 2 gange. Og det gør jeg af 2 årsager. 1. Jeg ved, at han godt lide at høre sit eget navn. Det er nemlig det smukkeste, vi kan høre, det er vores eget navn. Så langt det ikke bliver misbrugt. Det andet, der sker, det er, når jeg har sagt hans navn 2 gange, så er der langt større sandsynlighed for, at jeg rent faktisk kan huske, hvad vedkommende hedder. Og det vil jo være ret rart lidt senere i samtalen, at jeg kan huske, at han hedder Henrik. Samtidig med, at jeg giver ham hånden, jeg ser ham i øjnene, jeg nævner hans navn, så smiler jeg. Jeg smiler med tænderne. Fordi et smil med tænderne, det virker oprigtigt. Sådan her. I håndtrykket, der lader den anden bestemme, hvor kraftigt håndtryk man skal. For der er nogen, der siger, jamen hvad så et dødt håndtryk? Jamen dem, der giver et dødt håndtryk, de har ikke selv oplevelsen af, det dødt håndtryk. De vil nu for første gang møde en anden, der har et lige så slapt håndtryk som dem selv. I øvrigt, der er ikke noget, der er værre end et stærkt håndtryk. Især ikke, hvis det håndtryk det er så hårdt, at du kan mærke din ring, eller de ringe, du har på hænder, og du kan mærke dem lang tid bagefter. Fordi du har fået sådan et aftryk af den på hver sin side af ringen. Det er ikke særlig rart. Så gengæld håndtrykket styrke med samme styrke, eller lidt mindre end den anden, og så vil du blive oplevet som sympatisk. Også mod nogen, som har et svagt håndtryk. I håndtrykket, der skal du lade den anden bestemme, hvor lang tid I skal have håndtryk. Det vil sige, at du skal lade den anden give slip. Du skal ikke stå og holde fast, men du skal lade den anden bestemme, om vi ryster 1 eller 2 gange. I Danmark, der ryster vi typisk 3 gange. Sådan, goddag. Så er der 3 ryster, så giver vi slip. I Tyskland er det 5 gange. I England og USA kan det være helt op til 7 gange. I nogle lande er det 10, 11, 12 gange. For slet ikke at snakke om Frankrig, hvor de både kysser og alt muligt. Det skal vi slet ikke komme ind på her. Danskere, de ryster typisk 3 gange, inden de giver slip. Det er sådan typisk etnisk dansker, ligesom mig. Og det pointen her med, det er, at når du lader den anden bestemme, hvor lang tid håndtrykket er, så er du sikker på, at du ikke virker anmæsende. Godt. Og det sidste, du gør, det er, at du undlader på noget som helst givet tidspunkt at give den anden handsken. Og handsken, det er altså, når vi rækker hånden frem, og så ligger vores hånd oven på den anden. Det er ikke særlig godt. Lad være med at give dem handsken, medmindre du kender dem virkelig, virkelig godt, og de har tillid til dig. Fordi det virker anmæsende. Det kan godt være, at du har det godt med at give handsken. Men den anden, den der modtager det, oplever det som anmæsende. Godt.
Og når I nu har sagt goddag til hinanden, så stiller du dig stille og roligt med siden til. I stedet for at stå fuldstændig med fronten til, som jeg gør lige nu, ja, så stiller jeg en lille smule med siden til, som jeg faktisk også gør på langt de fleste af mine videoer. Fordi i det øjeblik, jeg stiller mig med siden til, så virker jeg mindre truende, og jeg virker langt mere venligt. Fordi der er to årsager til, at vi står med front mod hinanden. Og den ene, det er kamp, og den anden, det kan du gætte dig til. Godt. Ergo, lad os lige gennemgå det en gang til. Gå med rent ryg, hænderne ned langs med siden, smil, når du siger goddag, hånden lige frem, se vedkommende i øjnene, sig navnet to gange, imens du ser på den anden. Både, altså, goddag Henrik, det er godt at møde dig Henrik, det sker der ikke noget ved, det er der ikke nogen, der opdager. Hvis du tror, de opdager det, så tager du fejl. Du må gerne gå ud og prøve det, der er mange, der siger til mig, det opdager folk, det opdager de ikke. Du skal selvfølgelig ikke sige Henrik ved hver anden ord. Du skal kun sige Henrik, altså hvis han hedder Henrik, ikke? Du skal kun sige Henrik, de her to gange, hvor du siger, goddag Henrik, det er godt at møde dig Henrik. Resten af samtalen skal du bruge Henrik helt naturligt, for ellers så virker det anmassende. Så skal du sørge for at trykke på samme trykstyrke som den anden. Du skal sørge for at lade den anden bestemme, hvornår er håndtrykket er forbi. Du skal sørge for, at der er en god afstand imellem jer. Det vil sige, at du bestemmer afstanden. Hvis den anden flytter sig, så bliver du stående. Så hvis den anden flytter sig længere væk, bliver du stående. Hvis den anden flytter sig tættere på, ja, så bliver du sådan set også stående, hvis du kan holde det ud for deres dårlige ånde. Eller hvis du synes, de står for tæt på, så må du jo gerne flytte dig, men så kan I sagtens få startet sådan en hel dans. Og så lader du være med nogensinde at give handsken, det er altså den her, hvor hånden den ligger ovenpå. Lad være med nogensinde at give den til nogen, du ingen kendskab har til, som ikke har tillid til dig. Det var mine bedste råd til, hvordan du både virker sympatisk, og hvordan du siger goddag på den gode måde. Nu i forbedret billede og lydkvalitet. Rigtig god fornøjelse ude i salgets virkelighed.